Yo, what up, boys and girls? Så det er rigtig fucking lang tid siden sidst, at vi var her, hvor vi lavede videoer og sådan shit. Som man kan se, så har vi også ændret os en del. Men jeg har lavet en lille compilation af nogle clips, så dem tænkte jeg, I skulle se. Og de kommer lige her. Victory Royale. Oh shit. Oh my god. Sis, bro. Hi. Oh. Tak. Ja, bro, jeg kan jo godt se det. Hvad er det der fremme? Det er lidt crazy.